Lions go for loss of the centrals. Ja, det er Bo Henriksen, som vi kender ham, og klamret lidt igennem. Han kan også godt være tilfreds, trods alt, selvom der kun har spillet 3 minutter. Men han er ikke blevet trykket på nogen måde endnu. Skade tidligere på sommeren, fik første halvleg kampen mod Preston. Han måtte altså med andre ord levere clean sheets. Scott Bain kom ind i pausen, endte så med at begå straffespark. Og måtte ud i kampen seneste scoring. Øj, fejl her, som drejer mod det, vi skal udnytte. Sidst op. Hvor meget der var i straffesparksfeltet. Sidst kan godt lige at komme ind og udfordre her, går venstre om. Søger cutback-afleveringen, desværre for Midtjylland, må den ikke ud i hjørnespark. Ja, der så vi lige. Det sprækker ned i Celtic defensivt. Ja, det får det også for lidt ud af, den her situation. Skidt boldtab. Bogen er drejer. Han vil godt forlange en lille smule mere fra sidst af den her situation. Nu kan vi ikke lov til at sætte den færdig. Celtic. Ja, det kan ikke holde i spillet eller noget. Og den er fløjtet ude på vinket. God aktion ellers af Jelena Barda, blot 19 år israeler. Som var en af lyspunkterne. En lidt svag præstation mod Preston. Lidt her, de har nogle forventninger til at hænge ind på en 5-årig aftale. Det er svært at se den ude, lad os se nu. Ja! Nu kommer vores schweiziske ven, han er bedre placeret. Ikke meget i så fald. Skal vi også lige skynde os og slå fast. Preston. Også Sjobo, uden at han er blevet frisk igen og ligger på den defensive midtbane.